Så YouTube, det her det er en miner. Vi vil lære jer at lave en ollie, men vi prøver at lære jer at lave en ollie, men vi har glemt hvordan man staver til ollie. Nå, lad os komme i gang. På brættet. Først trækker du din ene fod nedad, og den anden fod skal sådan cirka være på midten. Og så trækker du den anden fod lidt tilbage, kun lidt. Og så trækker du din anden fod, skubber din anden fod nedad, og glider op med den anden. Så lad os prøve at lave ollie. Vi tror det er forkert. Det er lang tid siden vi har lavet det. Det ligger nogenlunde. Rigtig! Vi prøver lige igen. Vi gengår det lige igen. Først stiger man op på brættet. Så tager man den ene fod nedad, og den anden cirka på midten. Og så trækker du din anden fod, den ene fod, lidt tilbage af. Og så træder du bagud med den anden. Og så glider du opad med den anden. Den første. Og så er vi klar til at lave en ollie. Der var lige tekniske problemer. Den var rigtig. Tror vi altså. Nå, det var alt for. Det var også rigtigt, tror vi. Nå, det var alt for The End Miner. Og vi ses. YouTube.